Jeg vil lige vise jer nogle hjælpeværktøjer, som ligger inde under det her ikon. Vi har nogle forskellige linealer, og vi har en passer. Passeren kan man flytte rundt ved at klikke herop i hovedet af passeren. Når man ser de her ikonet med de 4 pile, så kan man flytte passeren rundt. Man kan justere radius ved at tage fat i cirklen eller i cirklen hernede og køre fra side til side. Når man har den radius man ønsker, så klikker man i det farvede felt her, og så kan man ellers tegne et cirkeludsnit. Når man har gjort det, så kan man flytte passeren til en side, og så har man et objekt man kan arbejde videre med. Man kan stadigvæk nå at justere radius, hvis man synes at det ikke lige var som det skulle være. Og man kan stadigvæk også nå, hvis man vil have et andet cirkeludsnit. Linealen virker på den måde, at man kører blyanten hen til kanten af linealen, og der fremkommer sådan en lille ikon, der indikerer, at nu tegner man altså på langs med linealen. Så klikker man og trækker hen, og ligegyldigt om jeg kører op eller ned, så kører den langs kanten af linealen, indtil man slipper. På samme måde har vi heroppe en gradmåler, hvor man kan tage blyanten og placere den langs med kanten, og så kan man ellers tegne det antal grader man ønsker. Sådan der.